Velkommen til Roskilde Festival 2026. The whole gang is here, og vi har fået sat en rigtig flot camp op. Det kan være, at I lige skal filme campen. Det her det er vores nye camp. Og i år så bor vi i Clean Out Loud. Første gang Clean Out Loud. Og vi har snydt lidt hjemmefra. Og vi har allerede købt en busbus. Vi er sultne. Gået derfra. Hvad skal der nu ske? What the hell? Hvad sparer du sammen til her? Ring. Ring? Det er meget klimabevidst-agtigt. Du bruger alle ingredienserne. Så Tobias tager årets første bakke. Hvordan føles det? Det føles fantastisk. Velkommen Roskilde. Det lyner en hel del lyn på Roskilde. Lyskæder. Kan I ikke fortælle lidt om, hvad der foregår? Klokken er... Vi skal snakke højt, ellers kan man ikke høre det. Vi er på vej i Dream. Hvorfor går vi i Dream? Fordi første aften, og vi bor lige ved siden af. Ja, bare lige ned, se hvad der sker. Mærke energien, og så er vi egentlig klar til den uge, der er i vente. Ja, tak. Til mig, men hvad betyder det? Hvad det var? Vi er så på med sådan en meget lang pind, og vi er alle sammen meget bange for at få den i øjet. Men vi er altså på vej til Dream lige om lidt. Derfor vi har prøvet at gemme vores bord bag en papkasse, så det ikke bliver stjålet. Så det er spændende, om vi kommer tilbage fra Dream lige og lidt, om det så er blevet stjålet. Det var først film, hvor vi går i gang. Nu har vi været i Dream City første aften, og vi er klar til at gå i seng. Så det vil jeg gøre. Tag brillerne på og prøve at se, om jeg kan sove lige ved siden af Dream City. Det bliver svært, men vi skal nok klare det. Godnat. Nu er det blevet dag nummer 2. Vi er vågnet, og det har været slem storm i nat, så vores pavillon den er blevet helt fucked up. Men vi har måske fikset den nu. Og nu skal vi hen og lave kopitegning, og derefter skal vi ud og bade, tror jeg. Update later. Jeg ved ikke, du ikke må filme herinde. Hvad siger du så til dem? Du har glemt at tegne tøjet. Jeg er med over på, som der er noget gratis mad. Gratis mad? No. Ej. Hvad gør jeg jo? Du skal ned i min læg. Jeg tror, du må gå i vand. Okay, lad os se, hvad han gør. Ej. Du bliver nødt til at bringe en held. Jeg kommer for sent. Jeg tror, du bliver nødt til at hoppe i, og så pille det af. Ja, jeg er nede i vandet, tror jeg. Det kan være, at jeg bare lige skal i vandet, eller hvad? Over broen. For første gang over broen. Til vest. Se, hvem der er kommet. Ja, og så får jeg ikke engang velkomstfest ind. Jo, vi skal nødsfest i aften. Nej, vi siger, I skal slappe af i aften. Nej. Så først fest i morgen. Altså, jeg skal ikke slappe af. Jeg skal ikke slappe af. Nu er det blevet lidt senere, og det er blevet aftensmadstid, så nu skal vi have Mumbai første gang. Mumbai is very good. Og prøv at se det her trick, jeg har fundet på. Det er det min drikkenum. Og indeni, der gemmer sig en øl, så øllen bliver kold. Smart, ikke? Så det er opdateringen herfra. Marie har fået en blå drink. Hvad betyder loaded tun? Så tunen er loaded med hvad? Mais. Mais.
til Smøgmænd. Dansk rapgruppe. 2 guys. Hvordan ser de ud? Ingen ved det. Der er et billede af Bobo. Og der er et billede af Maria og Maja. Martins nummer 2 gange på Roskilde Vlog. Nummer 2 gang. Jeg bruger stadig Camp Kæphest i år. Jeg har lige tegnet Camp Rumskib, fordi vi skal til Yang Lien. Det er Smøgmænd-koncert, og vi glæder os rigtig meget. Det gør vi. Roskilde! Smøgmænd. Theo med på videoen for første gang. Det er midterhus, det er midterhus, Theo. Velkommen til Det tæller ikke. Godt det godt, det er Theo på Ros. Vi starter lige med en god rødvin på de her bilskov. Det tæller ikke. Vi skal lave det hele. Godt det gør, mand. Jeg siger, det tæller. Første gang er du med. Det er dejligt at være til midterhus hos Theo. Jeg er meget glad med det også der. Vi skal det straks til noget mad. Det er forhold hovedret. Han så mit tøj, sagde hvad det er skidt. Alle bare snakke, som man gør det, hvis der er I'm the king, Burger King. Burger King, vi stod op, og nu skal vi have Burger King. Who is the king? Burger King. Jeg spejer lige på, om de laver Burger King footletters derude. Nu har vi været i Rema, købt en spand Keep Cool og noget is. Hvad har du købt? Jeg har købt den her kurv, og så har jeg købt nogle gode essentials. Bobo, hvad har du købt? 2 måneder. En monner? 2 stykker. Hvor er de henne? Dem holder jeg med. Hvorfor holder jeg med i dine monster? Og jeg har købt øl og banan. Bobo, kan du ikke lige vise, hvordan man sakker? Jeg tager til bælte af. Man tager til bælte af. Og så sakker du bare lidt dine bukser. Længere ned. Ja, så kommer det. Ja. Prøv at se, hvordan han sakker. Nu kommer alle. Det er et fantastisk syn. Så har vi fået camptrøjerne på. Og nu skal vi snart have Alienfest. Så er vi ved at være klar til Camp Rumskib Fest. Den årlige. Det ser sådan her ud. Hvis jeg skulle gætte, hvor mange der kommer, tror jeg, der kommer 15 mennesker, tror jeg, der kommer ud over os. Hvor mange mennesker tror du, der kommer til vores campfest i år? Jeg tror omkring 40. 40 mennesker? Ja, mange kom der sidste år. Der kom rigtig mange sidste år. Og sidste år tror jeg, der gættede på. Jeg tror, jeg gættede på, at der kom 5 mennesker sidste år. Nu er vi ved at være klar til vores Alienfest. Jeg tror måske, at hvis det bliver et godt fremmøde, så tror jeg, der kommer 5 mennesker, som vi ikke kender. Men i år har jeg sat det op til 15 mennesker. Okay. Ja. Det er stadig ikke nok. Skal jeg 40? Vi skal have 40. Vi håber 40. Helst ikke 150. I år så tror jeg, at vi piker, og der kommer 70 mennesker. 70? Ja. Mange mennesker kommer der i år til vores campfest, tror du? 30. Hvor mange mennesker kommer der til campfesten i år? 40. 40 styk? Ja. Jeg opdaterer senere. Og UFO-bong er vendt tilbage. Nu bliver der hældt en øl i. Hold da op, den røg hurtigt ned. Der er kommet de første gæster, og det er blevet soundtracken op at køre. Ret mange mennesker allerede, det er okay. Jeg tror, vi er oppe på de 15 i hvert fald. Og så er vi her, og der var fest i vores camp. Yes, sir. Lige nu spilles der kæmpe kævle til Camp Rumskibs kæmpe fest. Det her det er præmien. Det er et flot Camp Rumskib tanktop. Du har vundet Camp Rumskibs kævleturnering. Hvordan har du lige nu? Fucking fedt. Jeg solgte næsten hele lobbyen. Jeg sidste 2 tilbage igen. 1 milliliter, solgte næsten hele lobbyen. Endte med at gøre fuldt ud for det sidste. Det er så flot. Nice. Hvad synes du om præmien? På den der sølvtrøje.
føler sådan, han er så bad bitch, Lucky, så bad bitch der, Lucky. Altså, du ser brandgodt ud i den, vil vi gerne sige her på studiet. Jeg har det fucking varmt, Lucky, så jeg har normalt ikke noget tøj på, så det er meget fint, sådan Lucky. Tusind tak for din kommentar. Tak for det, sådan der. Let's go. Primært blå, men du har også lidt grøn i midten. Skriv i kommentarerne, Ej, jeg er blå. Øjne fra William. Blå ud i kanten. Skriv i kommentarerne, om William han kan score på floor i aften. Det her det er floor. William! Nu tror jeg, vi bliver klar til at gå i seng, tror jeg. Lad os se, hvordan Bobo han går i seng. Hvad så? Vloggen skal lige se, hvordan du går i seng. Jeg skal ikke i seng, jeg skal bare lige finde en myslibar. Jeg tror også, at Tobias skal have en myslibar. Skal Tobias også? Så skal du lige have en roomtour, okay? Det her det er madhjørnet. Lige nu så ligger også min booze herinde. Jeg har også snavset tøj i det der hjørne. Så har vi tøj her. Lidt random ting, man ikke bruger. Man har lige en bog her. Jeg har lige læst lidt i dag. Det er meget lækkert. Her har vi Where the Magic Happens. Jeg har min luftmadras, min hovedpude. Et dejligt tæppe. Og så sådan rimelig godt styr på det. Det ser lidt rodet ud lige nu. Men det er faktisk rimelig dejligt. Nice. Jeg går igen. Jeg skal have en myslibar. Ja tak. Okay. Nu er vi stået op efter vores campfest. Og vi kan konkludere, at der kom mindst 60 mennesker til festen. Hvis ikke endda flere kommer og gik. 60 plus. 60 plus mennesker. Og planen for i dag, det er, at vi alle sammen tager hjem sammen og sover derhjemme sammen. Vi er ankommet til Rødovrecenteret. Så er vi kommet hjem på Rødovrecenteret, og vi skal have fin middag. Det glæder jeg mig meget til, og jeg glæder mig også til at komme tilbage til Roskilde Festival i morgen. Så er vi også meget snart klar til at komme ind på festivalpladsen igen. Jeg har købt neglelim i Glostrup Centeret, fordi Maries negl er faldet af. Og hende i butikken, hun spurgte mig, om jeg var over 16 år gammel. Så jeg kommer til Roskilde med et godt selvtillidsboost. On our way to Roskilde Festival. Nu er vi ankommet, og vi prøver at se, om vi kan nå den sidste 20 minutter af pil. Det kan godt være, at det ikke kan lade sig gøre. Vi må se. Nu fik vi set pil. Fin nok koncert. Åbnede Orange den nye scene. Nu har jeg været nede og hente det her glas fra Just One. Jeg er nemlig Just Ones nye ambassadør på Roskilde. Let's go! Vi har ikke nogen højtalere længere, så nu skiftes vi til at sende telefonen rundt, så man kan høre noget musik. Og jeg glæder mig virkelig meget til, at det bliver min tur. De havde ikke noget White Russian over i Kærbar efter visit The Cure, what the fuck. Vi skal snart til SD Kid, tror jeg. Vi har ikke noget White Russian. Vi skal have drinks også. Vi skal have... White Russian pictures! Ja, tak. Hvad siger du til 64 bar lige nu, Bobo? Jeg siger, det er skuffende performance. Jeg havde forventet bedre personligt selv. Holdet, de har sgu fået deres White Russians nu. Nu er vi ude at shoppe. Jeg har også købt en t-shirt torsdag. Nu står vi og kigger lidt på regnjakker, som jeg overvejer at købe. Så har vi fået pitarmbånd til Little Sims og Tobias Rahim. Skal vi komme til begge koncerter? Det tænker jeg. Ja. Skralderunde. Nå ja, vi skal lave Trash Mob. Om en halv time. Vi glæder os til Trash Mob. Så det er planen nu. Vi vil gerne gøre en forskel for Roskilde Festival. Præcis. Så er vi klar til Trash Mob. Trash Mobber. Det er blevet dårligt vejr. Nu skal vi se BB Tricks. Let me show you some tracks. Og det stopper med at regne om en halv time. Nu skal vi se Ethel Cain
på Arena. Prøv lige at overveje, hvor stort det er. Hallo, nu har vi set Gorillaz, og vi skal snart til at se Tobias Rahim. Jeg har lige set hans nøgenbillede. Det så rigtig godt ud. Jeg håber, det ser lidt så godt ud i virkeligheden. Jeg har fået den her yuzu-drink, fordi der ikke var mere White Russian. Alt jeg kan sige er, at jeg har brugt min energi på at reklamere for ølmærket Just One nede i campen. Og det er derfor, at den her video ikke bliver særlig lang. Det hele er gået til Just One. Du kan købe Tropical Thirst IPA'en på flere af de københavnske barer. Du skal bare spørge om Tropical Thirst Trap lige for øjeblikket. Så skal de nok servere den for dig. Vi så også Gullimund tidligere i dag. Gullimund, han er så gammel. Hvorfor skal han sige de der ting? Det giver ingen mening. Han skal ikke snakke sådan her, når han er så gammel. Har du shot til din tandpasta? Det tror jeg, han har. Vi kommer tilbage fra Tobias Rahim, og det blæser virkelig meget lige nu. Og det kommer til at blæse endnu mere. Og vi er bange for vores pavillon, og for alle andres sikkerhed, og for vores eget sikkerhed. Det kan være, du kan prøve at vise. Vi finder den her løsning, hvor alle vores led det blæser. Vi har sat den lidt ned. Så ser vi, om den holder, og endnu mere spændende, om den dræber nogen. Sidder lige her i campen. Ingen musik, ingen pavillon. Og Marie, hun er ved at optage et boliglån inde i teltet. Lad os se, hvordan det går. Nu er vi til Tessa. Okay, Tessa, okay. Nu er vi til Tessa, og nu skal vi prøve den her nye Johnny sandwich. Den er fra Meyers, og der er æbler i. Den ser god ud, men der er æbler i. Og jeg kan huske sidst vi fik en med æbler, så synes vi ikke, den var så god, fordi der var æbler i. Jeg kan lige rolle et klip her. Nu får vi simpelthen flæskesteg sandwich igen. Den her gang fra Mamas Corner. Det ser ganske udmærket ud med æble. Som I kan se, synes vi ikke, den var særlig god, det der var æbler i. Kom så, Birtebong. Nej, hold op. Lad være med film. Tobias fik fish and chips med ekstra tartarsauce med gratis ekstra. Nej! Jo. Gratis? Gratis. Det betyder 0 kroner for ekstra tartarsauce. What the fuck? Vi betalte for ekstra tartarsauce i går. Nu skal vi til Blader Young Lean. Camp
2026. Blade og Young Lean. Nu er vi færdige med Se Young Lean, og nu lytter vi til Apaka. Hørt, at den måske lukker i morgen. Nej, ikke i morgen. Den lukker måske næste år. Bedste telt i hele Dream City. Tak for dans. Tak for dans, står der. Tak for denne gang, Cirkus. Så er campen ved at blive pakket sammen, fordi vi sender nogle af tingene med hjem med en bil. Hej Vlad. Vi sidder og drikker pina colada. Majors egen opskrift. En hjemmelavet kande. Jeg fik den gratis med is i. Gratis med is i. Det tror jeg ikke på. Hvad siger du? Hvad rater du den, Toby? 10 ud af 10. 10 ud af 10. Hvad er der at fortælle? Vi sidder og venter på TV2 og på Scene. Velkommen, velkommen, velkommen. Jeg siger bare, det er blevet varmt udfor. Skriv i kommentaren, hvad I tror, vi har købt. Okay, har I skrevet nu? Okay, det er White Russian. Birtebong. Skal du have ufobang, Toby? Jeg kan godt tage en birtebong. Birtebang der. Så er der birtebang. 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 Ah, det er smukt. Hurtigste birtebong på Roskilde. Så er der lavet hjælpe her af en Elspeth Dersen
godt ud. Jeg har ikke set det selv, men jeg håber, jeg ser godt ud. Det siger de andre. Tobias. Det er sådan en workshop. Kan du ikke lige sige en baneline? No one cared No one cared who I was until I put on the mask. Jeg er tilbage, og jeg føler kun, jeg er tilbage, fordi der mangler noget Drunkest Hell vlogging. Og lige nu så passer det meget godt. Vi er på vej til Sara Lars, og det er Drunkest Hell vlogging, tror jeg. Og skal I lige se holdet, tror jeg. Kan I ikke lige like, hvis I føler, at jeg måske skulle instruere en film eller et eller andet? Kan I godt instruere en film? My plan to cross this plane with no survivors. En bong lige nu. En Sara Larsen. Der er ikke mere bonger hen. Jeg har filmet en video til dig til din blog. Så du kan få senere. Det her er lidt meta, fordi det er måske med i vloggen. Så det er med dig. Med at snakke har jeg lagt mig til. Not the phone. Is it alright? Ja, ja. Jeg føler helt In times of darkness, I look for the midnight sun. Så er det en video. I said something for the video. Cardboard guard me well, for else I'm dead and doomed to hell. I'm afraid we've lost one in our midst. One of the King's Guard knights, who has sworn fealty to Cam's spaceship. One is trouble, two is double. Now, what can you tell me about this concert we're about to experience? You was merely born in the darkness. No, you were merely adopted the darkness. I was born in it. Vengeance. Thursday, October 31st. The city streets are crowded for the holiday, but I'm there too, watching. They think I'm hiding in the shadows. They're wrong. I am the shadows. For when that lights hit the sky, it's not just a signal, it's a warning to them. I'm out there, watching. I am vengeance. My pony, back to back to back. My pony, side to side to side. My pony, I'm pony. Here comes a fat pushing pony. Here comes a fat pushing pony. Here comes a fat pushing pony. Maria, punch, punch, punch. My pony, back to back to back. My pony, side to side to side. My pony, pony. Hey, here comes Maria, pushing pony. Here comes Maria, pushing pony. Here comes pushing pony. Maria, Maria. Side to front to front. My pony, back to back to back. My pony, side to side to side. My pony, very high pony. Så mange smukke mennesker i Indre København. Getting just over your heart out is my favorite part. Now we ain't gotta tell no one. It never ends. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it
er svært at se, men der er en pølsemix her. Og der er en grøn Tuborg her. Og det er det eneste telt, der er tilbage i campen. Og det her er den eneste person, der er tilbage i campen. Jeg er her alene, åbenbart. Og det regner. Jeg tror snart, det tager i Dream City. Så er vi alle sammen kommet hjem fra Roskilde Festival 2026. Jeg vil bare slutte af med at sige tusind tak til alle medlemmerne af Camp Rumskib for at skabe en god stemning i campen. Vi har ikke haft så mange problemer i år. Det har egentlig gået rimelig smooth, andet end vores pavillon og sådan noget der. Og så næste år, så tror jeg, at vi skal tage en højtaler med. Det kunne være ret sejt. Så det har vi lidt lært. Men tusind tak for nogle gode koncerter, nogle gode aftener, nogle gode dage. Jeg glæder mig rigtig meget til at tage afsted næste år igen. Så vi ses der. Signing off. Roskilde Festival med Camp Rumskib Vlog 2026. Vi ses.